Jeg er kendt Radoar siden 0. klasse, og en ting er sikkert, at hun altid har vildt meget krudt i røven. Og det har hun stadig. Ja, og så kan hun rigtig godt lide, hun kan rigtig godt lide drenge. Hun kan rigtig godt lide overstrenge. Dem synes hun er rigtig søde. Dem kan hun godt lide. Ja, hun er en åben og glad og sød og dejlig pige. Jeg hedder Anne-Sophie Søgaard Hansen, og jeg er 16 år gammel og kommer fra Kirke Hyllinge. Jeg spiller playmaker på Bord 1. Det er kort. Anne-Sophie, hun er sød, og hun er brun. Hun er lækker. Hun er rigtig brun. Hun bruger det meste af sin fritid på at tage solarie, og hun er tureret. Men vi kan godt lide hende alligevel. Og så spiser hun også rigtig meget slik pizza. Og usund og pizza. I hvert fald kinder. Og så skal der også lige tilføjes, at hun er en skank. Men ellers inden, så kan vi meget godt lide hende, og hun er rigtig sød, og vi elsker hende. Og vi elsker hende. Møs! Hej, jeg hedder Silje Albrecht, jeg er 16 år gammel, kommer fra Dragør, og jeg spiller også rollen. Ja, Signe, hun har et stort hår. Rigtig meget, altså stort, krøllet hår. Signe, hun kan også rigtig godt lide at holde rundt med Niners, eller i hvert fald bare mig. Og mig. Men, også mig. Ja, hun kan godt lide at holde rundt med mig. Men vi elsker hende, fordi hun gør det på en sød måde. Ja. Ja. Jeg synes, at Signe, hun er sød, smuk og dejlig. Og lidt forbi. Hej, Signe Tone. 15 år, kommer fra Ølstikke. Spiller backboard 1. Toning, hun er rødhåret. Og bleg. Snørt. Hun er meget rød over det hele. Hun kommer hurtigt op i det røde felt, og hun kan bedst lide at spille i det røde spillertøj. Ja, så kan hun godt være lidt af en kælling nogle gange, når man spiller. Ja, men ellers er hun meget sød. Og ja, hun er lidt fjollet. Ja. Lidt underlig nogle gange. Hun griner meget, men hun har også noget mærkeligt tøj. Ja, men vi kan godt lide hende. Hun er rigtig sød. Ja, men Christine, hun har lige siden 0. klasse. Har hun været klassens nørd. Ja, og hun drømmer om at blive præsident og professor. Ja, og det tror vi godt, hun kan. Signe, hun har meget hår. Kom nu!